Jeg hedder Loke. Jeg er 26 år. Jeg går på Glad Flex på et AV-team. Vi hjælper hinanden. Vi er jo et team. Vi har fået en rytme om, hvad vi kan, alle sådan kan. Der er meget team spirit i Loke på mange måder. Jeg har haft lettest ved at arbejde med kamera og redigering. Det var jeg bedst til på min STU-uddannelse. Det jeg regner med, at jeg får af Glad Flex-uddannelsen, det er bedre redigeringstid, bedre kamerahåndtering, bedre kundehåndtering og bedre sådan styret hold. Jamen altså, Loke har jo fået den erkendelse af, at det ikke er walk in the park at gå på arbejde og lave det her tv. Det er ikke bare nemt som på STU'en, hvor det er den personlige udvikling. Her er der meget mere fokus på den faglige udvikling. Det jeg har svært ved kundehåndtering, det er jo, at jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dem, og så går jeg sådan i stå, for så tænker jeg for meget over det. Det er også bedre til hjælp af min fotolærer, Erik, og nogle af de andre på holdet sådan lidt opmuntrede mig til det. Da vi var i Nakskov og lavede nogle filmoptagelser dernede, så nød han rigtig meget den der filmstemning, der er. Så man efter optagelsen, så går man ud og spiser, og så sidder man og får sig en fadøl og en god middag, og så er man glad over at have arbejdet hele dagen. Og det nød Loke. Mit handicap, det er jo en hjerneskade. Jeg får sådan nogle blackouts nogle gange, hvor jeg forsvinder, og folk ikke kommer i kontakt med mig. Loke har også lært sine begrænsninger at kende, så han melder tidligt fra og gør det på en fornuftig og pæn måde, så der er ingen, der bliver sure. Når jeg skal ud i et job, så kan jeg ikke køre de der 37 timer om ugen. Jeg skal have for eksempel 4 dage om ugen, for eksempel. Det ville jeg, hvad jeg maks skulle arbejde på en uge, for ellers ville det gå galt for mig. Og så ville jeg gå ned med stress og alt muligt. Det er jeg blevet bedre til, ved at jeg har stået og snakket med min kurator, Christina. Og vi har snakket om det, så ja, det har også hjulpet meget. Da jeg fik at vide, at der var en ny flexuddannelse på TV Glad, så var jeg jo ellevild for at få den, men kommunen var ikke lige så glad for det. Det var faktisk dagen før, at flexuddannelsen startede, at jeg fik lov at starte der. Jeg har fået mere selvtillid ved under Glad Flex. Han er god til at brainstorme, han er god til at få idéer, han er god til at se en film for sig og finde de rigtige billeder til det, eller de rigtige sekvenser, og have en vis form for selvsikkerhed og overblik over hele produktet. Det, jeg forestiller mig i fremtiden, er jo, at jeg kan arbejde med tv,